Goddag og velkommen til Game Test. I dag har vi blandt andet kigget på The Witness. Assassin's Creed Chronicles Russia. XCOM 2. Sebastian Løb Rally Evo. Og så har vi taget et kig på Hitman Beta'en. Udvikleren bag den fine puzzle-platformer Braid er endelig klar med sit nyeste spil. Og Hoffman, han har dyrket mental yoga for at komme igennem hans nyeste kreation, The Witness. Ikke noget Destiny til gengæld. Forestil dig at være alene på ferie i dejlige, rolige omgivelser med masser af tid til at fordybe dig i samtlige af de logiske gåder, som din medbragte bog indeholder. Det, som du tænker på nu, er The Witness. Nå, er du her stadigvæk? Du blev måske ikke helt tilfredsstillet af min beskrivelse. Det var måske pointen. Men ved du hvad? Fordi det er lige præcis dig, så skal jeg nok gå tilbage igen og beskrive det lidt mere uddybende. The Witness udspiller sig på en stille ø opdelt i tematiske områder. Omkring på øen er der spredt et hav af paneler med gåder, som blot venter på dit input for at blive løst. Alle puzzles bygger på det grundlæggende princip, at du skal føre en linje igennem et ternet felt, uden at tegne over det samme sted. Dit mål er i sidste ende at starte minimum 7 store lasere, som kan åbne op for bjergets indre. It's an attachment. And down across New Orleans, and then looking down to the south, and there's the whole peninsula of Florida laid out. Din rejse begynder i en tunnel under jorden, som leder hen til øens første område. Efter du har løst de indledende puzzles, der skal lære dig grundprincipperne, har du fri mulighed for at udforske øen, som du ønsker. Det er utroligt, hvor meget der kan bygges videre på det simple puzzle-design. Hvert område introducerer nye tilføjelser til reglerne og indledes med en langsom opbygning af puzzles i stigende sværhedsgrad, som så skal lære dig de nye regler. Der er ingen skriftlig forklaring af nogle af reglerne, så det føles i høj grad som et unikt sprog, du langsomt begynder at tillære dig. Hvis du sidder fast, så kan det altid hjælpe at holde en pause eller tage fat i et andet område, så ser du typisk løsningen, når du vender tilbage med friske øjne. Der er indledningsvis lidt mystik omkring øen, du befinder dig på, men mystikken begynder at fortage sig, efter du har spillet et stykke tid. Det bliver desværre ikke rigtig bygget videre på med historiebidder. Omgivelserne er dog utroligt flotte og varierede, og den lettere maleriske grafiske stil komplementerer spillets uvirkelige stemning virkelig godt. Jeg er ikke ubetinget solgt på øen i The Witness. Den er pæn og afslappende at udforske, men der mangler ligesom noget spænding eller historie. Det snørklede layout gør det også nogle gange svært at finde tilbage til tidligere puzzles, som man ikke har kunne løse. Og kun få puzzles gør brug af omgivelserne. The Witness kunne måske lige så godt have præsenteret sine gåder via en traditionel menu. De skjulte objekter i spillet, som er opdaget længere inden, gør dog bedre brug af omgivelserne, og det er faktisk sjovt at forsøge at opspore dem. Der er stadig skjulte områder, hvor jeg ikke har været endnu, og der gemmer sig sikkert flere vage historieelementer, men jeg var i stand til at nå både den almindelige og den skjulte afslutning, og begge to var skuffende. Måske er det netop en del af pointen, som en form for metakommentar. Uanset, så skal man ikke opspore The Witness i forhåbning om en spændende historie. Puzzle-designet i The Witness er virkelig fremragende, så hvis et langsomt tempo og gode puzzles er tillokkende for dig, så er det bare med at komme i gang. Det er dog på den anden side lidt ærgerligt, at de har valgt at nedprioritere historien så meget, og hvis der endelig gemmer sig mere historie et eller andet sted i The Witness, at der så i det mindste ikke bliver lagt brødkrummer ud, så man får lyst til at opspore den.
Du ved godt, hvem Anastasia er, ikke? Er det ikke hende, der besat af en kinesisk snigmorder? Nej, det er hende fra den der Disney-film. Jeg tror ikke, det er en Disney-film. Efter den store skuffelse af Assassin's Creed Chronicles India, skulle jeg virkelig tage mig sammen for at se på sidste udgivelse i serien, der spiller i Rusland. Det er også derfor, anmeldelsen kommer med lidt forsinkelse. Men kunne det betale sig at se på seriens sidste del, eller var det bare spild af tid? Det var desværre spild af tid. Forstår mig ret, der er også noget positivt at sige om spillet, men desværre var de negative aspekter langt overvejende. Grafikken er holdt i gråtoner med rød. Den er pæn, men virker mere simpel end Indiens imponerende farver. Det synes jeg, du ikke nødvendigvis er noget dårligt, for det passer godt til stemningen i spillet, selvom det til tider gør det svært at finde vejen frem, fordi det hele godt kan ligne hinanden og flyde ud i et. Historien foregår i 1918's Rusland, hvor bolsjevikerne med understøttelse af templerne myrder zaren og hans familie. Du spiller assassinen Nikolaj, som skal skaffe den hemmelighedsfulde boks fra de første to udgivelser, før han kan gå på pension. I sin søn møder han zarens datter Anastasia, der er i besiddelse af boksen, og han hjælper hende med at flygte. Fremover er det Nikolaj og Anastasia, vi følger, og det er en skam, at spillet ikke gør mere ud af denne spændende del af Ruslands historie. Men til gengæld synes jeg, at historien omkring Nikolaj og Anastasia er forholdsvis dyb og fangende. Anastasia bliver besat af Xiao Yuns ånd, hvilket vækker assassin-færdigheder i hende. Det er blandt andet på denne måde, at spillet henviser til det første spil, og det synes jeg var meget fedt. Nikolaj har flere færdigheder end sine forgængere, i og med at der er en del ting, man kan interagere med i miljøet. For eksempel kan man bruge en telefon til at distrahere fjender, eller slå den ud ved hjælp af elektrisk chok. Det er gode tilføjelser i et ellers til tider lidt ensformigt banedesign. Anastasias færdigheder adskiller sig fra Nikolajs. Hun har ikke nogen gadgets eller kan indgå i direkte kamp, men i stedet har hun helix-færdigheder, der for eksempel gør det muligt at lade liv forsvinde. I spillet skifter du mellem de to karakterer, og det hjælper hinanden med at komme gennem de enkelte baneafsnit. For eksempel skyder Nikolaj fjenderne, så Anastasia kan komme forbi den. Netop samarbejdet og vekslet mellem karaktererne er efter min mening også det bedste ved spillet. Desværre gentages de forskellige opgavetyper, hvilket gør det til en flad fornemmelse efter et stykke tid. There's too many. I need to find a way for Collier to take them all out. Gentagende gameplay gør sig også gældende for resten af spillet, og er ligesom i Indien fastlåst og frustrerende. Spillet vil tit have dig til at gøre tingene på præcis en måde, og der er ikke rum for nogen form for afvielse. Det kræver også denne gang en try and error fremgangsmåde, indtil man finder ud af, hvad spillet vil have dig til at gøre. Styring var nok det værste ved spillet. Jeg har ikke noget imod svære spil, men hvis sværheden består i, at alt skal være perfekt, på trods af en klodset styring, så er det altså ikke særlig sjovt. Det gjorde sig især gældende i timed events, hvor du for eksempel skal indhente et tog eller en lastbil. Hvis checkpointsene så ovenikøbet er malplaceret eller alt for langt fra hinanden, så man skal genspille lange, kedelige passager, bliver det kun værre. Sidste og afsluttende del i serien er desværre igen en skuffelse. Gør dig serien tjeneste og styr udenom disse og brug pengene på noget mere fornuftigt, som f.eks. en blå glitterkattekilling. Gametest har endnu en gang været i felten, og den her gang har det været for at redde jorden fra onde aliens. Ja, det har taget hårdt på redaktionen, og der er flere, der har måttet lade livet. Rest in peace, Hoff Hoff. Ikke desto mindre har du nu en unik mulighed for at se, hvordan det gik os i min anmeldelse af XCOM 2. Han var så ung. Eller gammel. Jeg ved det ikke helt. Jeg kendte ham ikke. Excitement continues to build as city centers across the globe prepare for the 20th. Så er det igen blevet tid til at sparke noget alien-mås i XCOM. Og hvis der er noget, jeg elsker, så er det at lave et critical shot lige i ansigtet på en sektoid. Om det så var lige så tilfredsstillende den her gang, det vil anmeldelsen vise. Keeping with their promise to humanity. XCOM 2 blev udgivet i februar. Og til de jer, der aldrig har hørt om serien før, kan jeg fortælle, at det er et turbaseret taktikspil, hvor du forsvarer jorden imod en alien-invasion.
Toren her foregår historisk set 20 år efter forgængeren, XCOM Enemy Unknown, hvor det nu er lykkedes rumvæsenerne at overtage jorden. Now. Signal received. Loud and clear. Okay, Gatecrasher. Your turn. Militærorganisationen XCOM er nu blevet til en modstandsbevægelse, der forsøger at bekæmpe den besættende alien her. Og det er din opgave som commander at administrere forskning og byggeprojekter ombord på The Avenger, såvel som at styre tropperne under forskellige missioner på landjorden. Basen ligner meget sig selv, bortset fra at den er blevet mere kompakt, og at man nu flyver den rundt på kortet til de forskellige brandpunkter, frem for at forsøge at kontrollere luftrummet med interceptors, og det får umiddelbart prioriteringsprocessen til at virke mere enkel og effektiv. I stedet for at have stigende panik i forskellige lande, er der nu indført en nedtælling til The Avatar Project, et hemmeligt projekt, som rumvæsenerne arbejder på. Hvor spilleren i det første spil skulle forsøge at fastholde landene i et samarbejde, skal man nu skabe alliancer for på forskellig vis at forhindre rumvæsenerne i at gennemføre The Avatar Project. Although I would expect to be growing more accustomed to seeing the clear intermingling of both human and alien genetic material, I must admit, this reptilian creature with such distinctive human features is surprisingly unsettling. Nu sagde jeg godt nok, at prioriteringsprocessen virkede enklere. Men måske ligger det svære i virkeligheden i at forsøge at træffe de rigtige beslutninger på slagmarken. Det bedste og mest irriterende nye element ligger nemlig i selve kampene. Måden missionerne er bygget op på, tvinger i langt højere grad spilleren til at træffe risikable beslutninger end spillets forgængere, og det sætter jeg virkelig pris på. Tidsbegrænsede missioner forhindrer dig i at bevæge dine soldater fire felter ad gangen, for derefter at sætte dem på Overwatch, da det nogle gange er essentielt, at du skynder dig igennem banen for at nå dit objektiv, og derefter skynder dig videre til dit opsamlingspunkt, før der bliver kaldt på forstærkninger. Der er så til gengæld også rigtig mange ting, der ikke fungerer så godt. Særligt under missionerne. For det første voldte kameraet mig rigtig mange problemer. Jeg var tit irriteret af ikke at kunne se noget, så snart jeg havde en soldat eller fjende på et andet niveau end jorden. Det gik også helt galt, hvis en af mine soldater faldt fra en etage til en anden, og resten af kampen holdt op med at animere og på magisk vis teleporterede sig rundt i banen i stedet for at løbe. XCOM 2 kører pænt sagt ikke særlig godt. Heller ikke, hvis man har de rigtige systemkrav. Og de førnævnte bugs er kun et par af de mange underlige ting, jeg oplevede. Nå ja, så må jeg nok hellere også nævne, at der er nogle ufattelig lange loading-tider i spillet, som af en eller anden grund til en vis grad kan afhjælpes ved at trykke caps lock i starten af en loading-skærm. Hvorfor, ved jeg ikke, men det virkede for mig. Jeg har været meget i tvivl om, hvor hårdt jeg skulle straffe XCOM 2 for at være ødelagt og køre dårligt. Og der er måske også et par designproblemer, jeg ville ønske, de havde løst bedre. Ikke desto mindre har udviklerne formået at forbedre et i forvejen godt taktisk spil ved at finde nye måder for spilleren at spille XCOM på. Det næste spil, vi skal kigge på, er opkaldt efter en person. Er det Madden? Eller Tony Hawk? Nej, men det er et sportsspil. Nå, så er det nok et eller andet dumt rallyspil opkaldt efter en dum franskmand. Ja, men det var også temmelig åbenlyst. Er det Sebastian Loeb? Måske. 3, 2, 1, go! Milestone er godt nok ikke længere ansvarlig for VRC-serien, men de har alligevel formået at lave et rallyspil igen.
De har endda fået en af de sidste årtiers bedste motorsportsudøvere til at være deres galionsfigur. Nu er der sikkert nogen derude, der spørger sig selv, hvem fanden er Sebastian Loeb. Tja, han er dette årtusinds rallykonge. Ikke nok med, at han i alt ragede 9 verdensmestertitler til sig, men han gjorde det også i træk. Så det vil sige, at imellem 2004 og 2012 var der kun én verdensmester, Sebastian Loeb. Så det kan jo ikke gå galt det her. Det jeg elsker ved rally og generelt rallyspil er, at man kører på mange forskellige underlag. F.eks. asfalt, grus, mudder eller is. Og derfor skal man altid justere sin kørestil efter det. Noget andet, der er godt ved rally, er, at man ikke kører omgange. Men at ens navigatør guider en igennem det ukendte terræn. Og det giver altid lidt ekstra spænding, hvis man ikke ved, hvad der venter en. Left 5 long, Titans 3, into right 3. Lad os lige se på grafikken. Bil, fint. Kørebane, fint. Men især når man står stille, så kan man se, at der bliver sparet på detaljerne. Men så længe man kører hurtigt nok, så lægger man ikke mærke til de grønne teksturer. Så det er bare med at holde speederen i bund. Der er desværre også nogle bugs i grafikken. Det kan fx være meget forstyrrende, når ting de pludselig spawner direkte foran en, eller når billedet det flimrer på grund af en fejl i polygoner eller i skygger. 3, 2, 1, go. 50, left 6 and right 6 and left 2, 70. Selvom grafikken ikke er mere end middelmådig, så formår man alligevel at skabe nogle rigtig flotte miljøer. Og det skyldes først og fremmest de helt fantastiske lys- og spejlingseffekter. Se lige den her skov. Det er virkelig en smuk skov. Caution, crest into left 3 and right 3 opens. Fra grafikken går vi nu til fysikken og gameplayet. Selve det at køre føles rigtig godt. Man får hurtigt en fornemmelse for sit køretøj, og de over 50 forskellige biler styres ret så forskellige. Desværre er styring til tider lidt for sløret, hvilket gør, at tør asfalt godt kan føles som is, og det er lidt forstyrrende. Men hvorfor snakker jeg egentlig ikke om, hvilke game modes der er? Tja, der er egentlig ikke rigtig nogen game modes. Man kører enkeltløb og låser op for nye enkeltløb. Og hvad bliver det egentlig af Sebastian Loeb? Hvor er han? Ja, ham kan I finde i Loeb Experience. Her har I mulighed for at genopleve de vigtigste og vildeste løb i hans karriere. Og der har vi ham så. Og det kunne jo være lidt sjovt at lære den nidobbelte verdensmester lidt bedre at kende. Men det får vi desværre ikke lov til. Because of the development of the market and their marketing plans in general, decided to go with a more recent, more modern car. It corresponded with a change in the rules. The new 1600 engines and the banning of 2-liter engines. De få interviews, der er inkluderet i spillet, er ikke kun upersonlige, men ærligt talt også rimelig kedelige. Så lad os bare gå tilbage til noget gameplay. Right 3 plus 90. Hvis jeg allerede har VRC5, så kunne Sebastian Loeb Rally Evo være et udmærket supplement. Det har rigtig mange biler og rigtig mange forskellige slags rally. Men som spil i sig selv er det ikke særlig godt, og det er ikke særlig innovativt. Og det burde måske også kun få 2 stjerner, men på grund af en smukke skov, så får det 3. Jeg ville virkelig ønske, at jeg var kronraget og havde sådan en sweet stregkode tatoveret i nakken. Hvis jeg ville ikke være nogen, der kunne se, at det var mig, der gik og myrdede vigtige statsoverhoveder. Undskyld, hvad gør du? Sagde jeg det højt. Hvad er det der? Prøv at se. Det er helt vildt, det der derovre. Wow! Bare rolig. Det er snart overstået. Majestic, isn't it? I'm Diana. I'll take you to your quarters. Someone likes to keep secrets. Jeg har altid været modtagelig over for Hitman-spillenes charme. Lige siden jeg første gang prøvede demoen af det allerførste Hitman-spil, dræbte en masse folk, tog tøjet af dem og stablede deres nøgne lige på et offentligt toilet, har jeg følt et særligt bånd med den spilserie. Det er så sjældent, at folk forstår min kærlighed til toiletrelaterede nøgenulykker. Siden dengang har serien været lidt op og ned for mig. Jeg elsker Blood Money, men det seneste spil Absolution ramte ikke helt så godt for mig. Jeg synes, det er et fint spil, men der var alligevel et eller andet, der manglede.
Nu har jeg så spillet den nyligt overståede beta til Hitman, bare Hitman. Og jeg er her i dag for at dele mine observationer og meninger med jer, kære seere. Welcome to advanced training. Your first mission originally took place in Sydney, Australia. Det nye Hitman er lidt underligt. Spillet kommer til at være delt op i pakker, hvor du køber en slags sæson og får adgang til et par områder. Hvad det helt præcis betyder, og hvordan det kommer til at fungere, ved jeg ikke rigtigt, for betaen her består af ret lukkede træningsmissioner i papkulisser. Men jeg kan til gengæld komme med nogle observationer om, hvordan det føles at spille. Umiddelbart føles det rigtig meget som de mere åbne missioner i Absolution eller Blood Money. Har du spillet Hitman før, vil du hurtigt føle dig hjemme i den lidt akavede og stive måde, her 47 løber, sniger, dolker, slår, skyder og eksploderer folk. Det føles godt og responsivt, men stadig lidt som om, at du styrer en underlig morderrobot. Hvilket vel egentlig også lidt af det, man gør. Okay. Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access. I see what you're getting at. Very underdog. I like it. Grafisk ser det fint nok ud. Det er ikke overvældende flot, men det kan også have noget at gøre med de underlige papkulisser. Men lidt mere alvorligt er det, at det ikke kører særlig godt. Det kan selvfølgelig forhåbentlig fixes, men som det kører i den af beta, er der masser af dyk i framerate, når man drejer kameraet, eller spillet skal rendere en større gruppe statister på én gang. I mellemsekvenser, hvor spillet også loader, begynder det altid at hakke og sprutte meget voldsomt, cirka halvvejs igennem loadingen. Og det er ret irriterende, når man sidder og følger med i en samtale. Perhaps it would be better to just... Give me a chance, sir. Give him a chance. I will take full responsibility. Det er for mig noget, som de virkelig er nødt til at gøre noget ved, for det er enormt distraherende, når man prøver at planlægge det perfekte mord, at spillet pludselig ikke opfører sig helt, som man forventer. Hvad angår gameplay, er jeg til gengæld lige nu ret optimistisk. Spillet præsenterer dig for en række challenges, når du spiller dine missioner. Forskellige sjove, svære eller cool måder at dræbe dit mål eller infiltrere området på. Det er en meget direkte og forholdsvis smart måde at opfordre spillerne til at blive opfindsomme på, men det tager alligevel noget af glæden ud af at opdage, at man kan forgifte folks drinks, når spillet fortæller dig, at du kan gøre det, inden du overhovedet prøver missionen. Hey, wait a minute. Blood Money føltes mere organisk, mere som om, at du selv fandt på alle dine geniale metoder, men man kan selvfølgelig også bare lade være med at kigge på challenges. Vigtigere end noget som helst andet er til gengæld, at man stadig kan tage tøjet af folk og forsøge at stable dem på toilettet. Jeg er ligeglad med, at det ikke var det, missionen gik ud på. Så lad være med at betale mig. Jeg gør det ikke for pengene alligevel. Det er kunst, det her. Mit magnum opus. Du vil aldrig forstå. Ingen forstår. Men hvad snakkede jeg om? Hitman. Jeg er stadig super nervøs, skråstreget skeptisk over for den her mærkelige sæsonopdeling af spillet. Det kan selvfølgelig være, det er fantastisk, men jeg synes alligevel, der har været nok af den her slags konstruktioner, som har føltes klodset og begrænsende til, at jeg kan tillade mig at være en smule mistænksom. Når jeg rent faktisk spiller betaen, betyder det sgu ikke så meget, for Hitman er stadig Hitman, og der er stadig plads til min toiletportion. Så helt skidt kan det alligevel ikke være. Skidt. Toiletter. Det var alt, hvad vi havde for jer af godter i dag. Ja, men husk, at du kan se meget, meget mere gametest på alle mulige steder på internettet. YouTube, iTunes, vi har en Facebook-kanal, en Facebook-fangruppe. Og vi er også på TV, selvfølgelig. Mulighederne er uendelige. Jeg vil lige til at sige noget mere. Hej hej. Hej hej.